Hej, det er Jonsen fra T-shoppen. Jeg står i vores fysiske butik nede i Bredgade 12 i Aalborg, og jeg har et super godt tilbud på tre par performance pants i forskellige farver. Dem sælger jeg i øjeblikket til kun 748 kroner. Jeg glæder mig til at se dig nede i butikken Bredgade 12, og det er i Aalborg. Look at me. Know what's up.